For dig og de fleste andre er daglige indkøb af fødevarer en simpel del af hverdagen. Det kan derimod være en tidskrævende samt frustrerende oplevelse for hårdt ramte allergikere at håndtere de daglige indkøb på en hurtig og effektiv måde, når der skal læses varedeklarationer på alle produkter, før de kan ryge ned i kurven. Vores løsning er ShopAllergic, et helt nyt produkt, der gør det nemt og hurtigt at scanne hyldeforkanten og finde frem til de varer, du kan tåle. Vi tror på, at ShopAllergic vil bidrage til en nemmere hverdag for allergikere.